Bedstefar Henning var verdens sjoveste mand. Han spillede kort og god kanast og mause. Han drak mange øl på terrassen sammen med Bennemanden, Tysker, Kurt og Lukas og Rode. Bedstefars Volvo lavede hjulspind for vild. Hans kone, som hed mormor, lavede brasede kartofler, kyskager og citronsaft. Tilsammen havde de to gamle mennesker 4 børn. Inger, Else, B, Lise og Joseph. Skar vi spærkure, spurgte Joseph altid. Han havde en gammel portræ, og juleaften var huset så fyldt, at den store stue blev åbnet. Alligevel var huset så stuende fyldt, at japanere var hyret til at stoppe folk ind. Når vi var på ferie ved bedstefar, måtte vi slå græs. Så lavede vi julegræs i plæne traktorer. Bagefter læste Else om fra hollandske breve. Brevene var skrevet på gebrokken dansk. Har du gut geschlafen? Mormor lød det i brevene. Else var den sjoveste af de 4 børn, fordi hun kunne efterligne en gecko og nyolle. Mormor elskede bedstefar, men mest af alt elskede hun Jørgen, Jordting og Bjørn. Tidemand, de to kom tit forbi til en dyrlægens natmad, og hvad det ellers kunne blive til. Bedstefars fodboldhold var Stoke City. Hvis bedstefar ikke var slidt op af at trække en tung vogn tværs over Djursland, så kunne han have været professionel fodboldspiller. Børnebørnene var mormors nøjesten, især Camille og lille Henning. De to kunne bedst lide. Henning hjalp jo altid med at vaske op. Bedstefar og proprietær på sit gods. Hans forkost om leg fik pigerne til at dåne, og alle mænd til at misunde ham.